Vi står her i Sønderbrogade i den gamle by, som er en del af vores moderne kvarter. Og det, jeg står på, er også sådan, som den allerførste gågade så ud. Det er den belægning, de havde. Og bag mig, der er Aarhus Fortæller, som er et nyt hus, der er kommet her i Sønderbrogade i den gamle by. Jeg hedder Martin Brandt Dybdrat, og jeg er overinspektør her i den gamle by. Og var en del af det team, som var med til at lave Aarhus Fortæller. Og Aarhus Fortæller, det er en permanent udstilling, som åbnede her til påske. Og som fortæller om Aarhus' historie fra vikingetiden og helt frem til i dag. Og samtidig sætter Aarhus' historie i forbindelse med hele Danmarks historie og med regionens historie. Det næste afsnit i udstillingen hedder Vokseværk. Og det er fra 1850 og 100 år frem. Og det er den periode, hvor Aarhus vokser fra at være den femte største provinsby i landet til at være Danmarks anden største by. Og en vigtig grund til, at Aarhus vokser, det er sådan noget som det her. Det her, det er et lokomotiv. Det er et rangerlokomotiv, bygget i 1920 på Frichsfabrikkerne her i Aarhus og repareret på centralværkstedet her i Aarhus, der var byens store arbejdsplads. Til Aarhus kom jernbanen. Der kom strækningen fra Randers og til Aarhus i 60'erne. Havnen blev udvidet. Og den her kombination af havnen og jernbanen, industrier, der kom til, gjorde, at byen den voksede eksplosivt. Den voksede ikke kun økonomisk, den voksede også kulturelt. Vi har en lille biograf herinde, hvor vi fortæller om, hvordan man kan omsatte noget af den kapital, til at man begyndte at arbejde med universitet, man fik en landsudstilling. Altså man simpelthen arbejdede med kulturen, og på den måde, der gjorde man byen til en vigtig by. Der er også en animation derovre her i udstillingen, som viser det her kæmpe vokseværk, der er fra en by på lige over 4.000 indbyggere til 150.000 indbyggere på 150 år. I udstillingen her, i den her del, der kan man også se nogle af de ting, nogle af de industrier, der kom. Det kan være Oma-margarin for eksempel, og vi har lavet et lille portrætgalleri, hvor man kan møde nogle af de personer, eller typer af de personer, som der var i en voksende by som Aarhus i den her periode. Her i det her afsnit, der har vi også et portrætgalleri med billeder fra perioden. Og nogle af de her portrætter kan rent faktisk også tale. Det er nogle beskrivelser, som vi har lavet, det omkring 1910, som bygger på forskellige erindringer. Og så kan man høre om fabrikanten, om den faglærte arbejder, og lærerinde, den prostituerede, den ufaglærte arbejder og andre, som giver deres egen historie. Jeg kan vel lige prøve at høre den ufaglærte arbejder, der fortæller. Goddag. Ja, du er heldig at træffe mig her. Du er hjemme, fordi jeg har et par dages barselshvile. Vi skal tilbage på Ceres-bryggeriet og skylle flasker og fjerne de gamle etiketter. Ja, det er hårdt for hænderne. Det er nu heldig at have fast arbejde. Og nu er den lille næsten 4 uger gammel. Og så må han klare sig med sin storesøster. Mine to drenge er gået på havnen for at samle kul og koks. Jeg synes nu, det virker lidt sindigt at lade to smådrenge løbe frit omkring.
Og så nede på havnen. Skulle jeg måske hyre en barneplejerske eller en guvernante? Det kunne lige passe sig her i Møllestien. Min mand han gik på havnen tidligt i morges. Han kan bare våge på at vise sig hjem igen, hvis ikke han får noget arbejde. Hver dag så stiller havnearbejderne sig op og venter på, at formanden udpeger dem, som vil arbejde til. Det er kun de stærkeste og mest hårde arbejdere, der bliver udpeget. Eller dem, der er kammersjuker med formanden. Det der daglejeri, det er det rene slavearbejde. Den eneste måde at få bedre forhold igennem er en stærk fagforening. Min mand han gør det nu så godt, som han kan. Men han er ikke så stærk mere. Jeg ved faktisk ikke, hvor længe det skal blive ved med at gå. Det er slemt, når der skal slæbe sække med korn eller låses gråvarer til oliefabrikken. Nogle gange får han så ondt i ryggen, at han næsten ikke kan slæbe sig ud af sengen om morgenen. Radioen sender BBC's budskab fra London, for nu er vi nemlig i besættelsestiden. Det lille afsnit, som vi har lavet her, som fortæller om den meget dramatiske periode, som besættelsestiden var i Aarhus. Det slutter den kronologiske gennemgang, hvor vi har gået fra vikingetiden og så herfrem til besættelsen. Og så det næste afsnit, som er det største afsnit, der hedder Vokseværk, det fortæller så om Aarhus i dag. Afsnittet Storby starter med et kort, og vi er lige her. Det er her, den gamle by ligger. Og så hvis man har boet i Aarhus, eller bor i Aarhus, eller kender nogen i Aarhus, så er der en god chance for, at man kan gå på opdagelse i det her helt moderne kort af byen, og kan se, hvordan den ser ud, og blandt andet se, hvor stor havnen er. Det er noget, folk ikke nødvendigvis tænker på. For afsnittet her, Storby, det starter med, at vi får en beskrivelse af byrummet i Aarhus, og så har vi en lang række andre temaer, som vi kommer ind i. Ting, der er lavet her i Aarhus, der er made in Aarhus. Vi har om havnen, vi har om studiebyen, om kulturlivet. Så det er sådan en tur rundt i forskellige temaer, som vi har lavet nu, og som også er noget, som vi løbende kan opdatere de kommende år. For det her det er jo ikke en særudstilling, det er en permanent udstilling. Det er den permanente udstilling om Aarhus historie. Som vi har lavet. Noget vi har bygget op her i udstillingen, det er den her sporvogn. Vi var så heldige at finde noget filmmateriale fra 1970, som viser, hvordan en sporvognstur kunne have set ud. Man skal trække her, og så går turen ellers i gang. Og så kører man simpelthen samme rute, som sporvognen den gjorde. Lige før den holdt op med at køre i Aarhus. Og her senere i år, så kommer der en ny sporvogn til byen, eller letbane, som man har valgt at kalde det. Hvis man er mere til at cykle end offentlig transport, jamen, så giver vi også den her mulighed. Det er lige herovre. Det er her på vores bycykel, så kan man vælge en rute, afhængig af, hvad man vil. Man kan tage på mountainbike for eksempel.
kører ude i, i Marseliskovene. Man kan også hellere tænke på, at jeg har lyst til at være studerende igen, eller jeg er studerende her. Så kører man en tur ind i, ind i de centrale dele af byen. Eller man kan være en mor, der er på vej til vuggestue med sit barn, og som det er her i Aarhus, så går det som regel op ad bakken, når man gør det. Så det er på vej op ad Langelandsgade, vi tager den her tur. Det her er en udstilling, der handler om Aarhus, men den handler selvfølgelig også om, hvordan andre folk har set på Aarhus. Så en ting, der vi blev nødt til at have med, det var Aarhus-historierne. De er jo mest kendt for folk, der levede i 70'erne og begyndelsen af 80'erne. Men det var den her landeplage af historier, hvor man fortalte om aarhusianere. Vi lavede lidt research i forbindelse med det, og fandt ud af, at det faktisk var sådan nogle tyske, østfrisiske historier, som er blevet oversat til dansk. Men her, det er jo en gammel telefonboks fra Jysk Telefon, og der har vi selvfølgelig de 9 oprindelige områdenumre, og så kan vi jo ringe til en af dem, og se om, hvis vi nu ringer 09, så møder vi nok en fynbo, og det kan være, at han vil fortælle en Aarhus-historie. Her i afsnittet Storby, der har vi også lavet det her skab, som fortæller om nogle af de ting, som er opstået i Aarhus. Det kan være idéer eller butikker eller så videre. Det kan for eksempel være sådan noget som Grøn Koncert, som Muskelsvindfonden her i Aarhus kom med i 83, og som jo stadigvæk den dag i dag er en succes. Eller det kan være sådan noget som Arnbitteren, som jo er en bitter, der er her i Aarhus. Eller måske det allermest kendte, hvis man er ude i den store verden, som en idé, det er nej tak til atomkraftmærket, som den unge økonomistuderende Anna Lund, hun tegnede i 75. I udstillingen der har vi også et sprogkursus. Vi tænkte, at det ville være en god hjælp for folk, der er flyttet til byen. Aarhus er jo en by, som først og fremmest består af folk, der ikke er født i byen, men folk er flyttet dertil for at studere eller for at arbejde. Så i samarbejde med Jakob Havgaard, så har vi fået lavet et sprogkursus, så at man kan begå sig, når man nu er kommet til Aarhus. Velkommen til Aarhusiansk Sprogkursus. Med sprogkurset lærer du de mest nødvendige ord og betydningen af lokale vendinger. Sådan gør du. Lyt og gentag. Lektion 1. Sådan starter du en samtale med en indfødt aarhusianer. Hej, jeg hedder Jakob. Hej, jeg hedder Jakob. Hej, jeg hedder Jakob. Hvad hedder I alle sammen, Jakob? Hvad hedder du? Hvad hedder du? Hvad hedder du? Ved du, hvor rådhuset ligger? Ved du, hvor rådhuset ligger? Hvilken bus kører til Skåde? Er det nummer 14? Hvad for en bus kører til Skåde? Er det nummer 14? Lektion 2. Husk at afslutte størstedelen af dine sætninger med ikke også. Ikke også? Ikke også? Ikke også? I den her del af udstillingen har vi også et område, som er sådan et familiealbumsområde, som fortæller om hverdagslivet. Dels har vi et album her, som vi har samlet, takket være hjælp fra rigtig mange aarhusianer og den store billedsamling, vi i forvejen har i den gamle by. Så kan man simpelthen se, hvordan livet har været her i byen til forskellige tider. Og heroppe på nogle skærme,
Og også takket være de her indsamlinger, der er blevet lavet, så bliver der fortalt om ferier og børnefødselsdage og fastelavn og sommer og vinter. Det er en historie, som er specifik aarhusiansk ved, at det er billeder her fra Aarhus, men det er også en Danmarks historie, som vi fortæller her om, hvordan at hverdagslivet har ændret sig de sidste 70 år her i landet. Sport har betydet meget for byen. AGF er det mest kendte, så det fortæller vi også om her i udstillingen. Men vi fortæller også om nogle af de store sejre, som der har været her. Det kan være inden for atletik, som en Jesper Tørring eller Joachim B. Olsen, som jo trænede her før deres medaljer. Eller hvis vi også har atletik, Sara Slot. Det er Dannebrog, der hænger der. Det er det, som Sara Slot løb rundt med, da hun vandt sølvet i Rio her. Eller sejlads for eksempel. Jonas Vare og Kirketerp, som jo vandt OL i Beijing, har vi også nogle ting af, cykling og dans. Så i det her afsnit, der fortæller vi lidt om de forskellige sportsgrene, som kommer her fra Aarhus. Og der er en skærm, hvor man kan høre mere om nogle af dem. Ole Højlund bliver verdensmester i 100 km holdløb 1966. Hos Ole er det minderne fra de europæiske landevejsløb, der fylder. Han deltager i Tour de la Mire, amatørernes Tour de France. Som den første skandinav i løbets historie, vinder han en bjergetappe. I udstillingen der har vi også en 20-fods container. Dem er der rigtig mange af i Aarhus, fordi Aarhus er en af Danmarks største containerhavn og en af Danmarks største havne. Så derfor skulle vi have sådan en container hernede. Og inde i containeren her, der fortæller vi så om historien, den moderne historie om Aarhus som havn. Nogle af de skibe og nogle af de folk og hvordan havnens udvikling har været. En anden meget vigtig del af Aarhus' DNA ud over havnen, det er jo Aarhus som studieby. Så her har vi lavet en version af et parkkollegie, hvor man både kan høre om universitetet, men man kan også høre om nogle af de mange andre uddannelser, som Aarhus er blevet kendt for. De mange studerende, der kommer gennem byens uddannelsesinstitutioner, har også betydet meget for kulturlivet og musiklivet, hvor byen har haft et rigt musikliv. Her er jeg i godt selskab med Shaka Loveless og Mick Peck og Thomas Helmi og Lars Muhl og Svend Gavl fra TV2 og Tina Dickow. Her hænger Michael Learns Rock, og der er guldplader fra Knacks og fra mange andre heroppe. Og det, der er bag ved mig her, det er noget af det udstyr, som har været eller kunne have været i feedback-studierne. Så vi har lavet det lille afsnit om kulturlivet, hvor vi starter med musikken, og så er der også en biograf her, hvor vi også fortæller om litteraturen, om scenekunsten, om filmen og den klassiske musik her i byen. Rundt omkring i udstillingen er der nogle skærme, hvor man kan give sin mening til kende. Og på den her skærm, der kan man jo her kan man så trykke på, hvad for en aarhusiansk musiknavn, som man synes har været det største gennem tiden. Og hvis vi kigger i dag, det ændrer sig selvfølgelig, men der kan vi se på de tre første pladser, der ligger TV2, Thomas Helmi og Knacks, efterfulgt af Bamses Venner og Tina Dickow. Det er en udstilling, den er 800 kvadratmeter, men der er mange historier i den, så der er også brug for nogle siddepladser rundt omkring. Og for dem, der vil hvile sig lidt længere tid, der kan man gå herind, og så kan man jo tage en af Aarhus-forfatterne
ned og kigge i de bøger her. Det kan være en Elsbeth Egholm for eksempel. Det kan også være en Svend Aage Madsen. For herinde der er det vores lille litteraturhjørne, hvor vi dels fortæller lidt om forfatterne, og hvor vi heroppe også har et Aarhus-kort, hvor vi har udvalgt nogle steder, som forfatterne beskriver omkring Aarhus. En sidste afdeling, jeg lige vil fortælle om her i den her udstilling, som også er i Storby, altså den del, der handler om Aarhus i de sidste årtier, den handler om aarhusianerne. Og til den, der har vi fået en række aarhusianere til at fortælle deres historie, som man kan høre, når man trykker i sådan her. Og det er fra nogen, der fortæller om, hvordan de træner i Gellerup, eller dengang de for mange år siden flyttede til byen og syntes, at Partisgade var et farligt sted, eller om en, der kommer med sin bedstefar på en bestemt café. Så det er aarhusianernes egne historier. Vi har også lidt om statistik, som fortæller om, hvad aarhusianerne har. Og det har vi nede på den her installation, som er hernede, som er sådan en gættelej, hvor man så kan prøve at komme med bud på, hvor forskellige data om Aarhus er. For eksempel, hvilke slags boliger har aarhusianere. Kollegieværelser, der står man, at i... I Viby der er der omkring 6,6% af boligmassen, som er kollegier, og så skal man prøve at gætte, hvor det kan være mindre. Det tror jeg, det må være i Mårslet. Så gætter jeg. Det var sammen rigtigt. Og så kan man jo se på sådan et kort her, og det er egentlig det spændende ved det også, så kan man se på sådan et kort her, hvor er det af de forskellige andele af. Det kan være boligforhold og indkomst og alt måde. På den måde, der kan man blive lidt klogere på sin by. Aarhus Fortæller er jo en stor fortælling fra vikingetiden og helt frem til i dag. Og vi har gjort, hvad vi kunne for, at det skulle blive en vedkommende fortælling. Både for dem, der bor i byen, og dem, som er turister i byen, eller dem, som bare kender nogen i byen. Ved at vi hele tiden sætter Aarhus ind i forhold til resten af landet, sådan så det her også bliver en form for Danmarks historisk fortælling og en historie om regionen i Østjylland, hvordan den har udviklet sig til forskellige tider. Noget vi har prøvet mange steder i udstillingen, det er, at vi hiver nogle personer frem og fortæller historien gennem deres personer. Så derfor synes vi også, at som afslutning på udstillingen, for den slutter lige bag det her gule installation, som afslutning på udstillingen, der har vi lavet den her boks, hvor man selv kan blive en del af udstillingen. Hvis man går herind, vælger et baggrundsbillede, og man kan tegne lidt på det, og så kan man så få taget sit billede og blive en del af udstillingen. Som I kan se, der er en række folk, der har gjort her. Og på den måde kan blive en del af Aarhus Fortæller. Nu har I set nogle af de ting, som man kan opleve, der er meget flere, blandt andet også den historie, jeg står her ved, hvor der er nogen, der har protesteret mod forskellige tiltag i byen. Men det er nogle af de ting, som man kan opleve her i Aarhus Fortæller, og jeg håber, det har vakt jeres interesse, og I har lyst til at komme og se den. Det er en udstilling, som åbnede her til påske, som en del af, at Aarhus og regionen er blevet kulturhovedstad, men det er ikke en udstilling, som lukker i 2017. Det er en udstilling, som bliver en permanent del af den gamle by, men det er jo sådan en udstilling, der kommer til at over tid at ændre sig, sådan, så den hele tiden bliver opdateret. Men der er rigtig mange, heldigvis, som har godt kunne lide den og kommet herned og se den. Og jeg håber også, at det kan have vagt interesse til, at I har lyst til at gøre det.
Rosenholms Allé kan alting ske, hvis man forventer det. Om det så er sommer, eller der er sne. På Rosenholms Allé er der godt, og måske en smule hot. Om der så er farver, eller alt er godt. Lad det leve, lad det ske. Allé er der ro, hvis man kan tælle til to. Om man så vil tænke eller bare tro. På Rosenholms Allé er græsset grønt, der kan være rigtig skønt. Om man så vil leve livet lidt på skrønt. Yeah.